Dan, for din optik. Har du lige købt briller hos os, så er det en god idé at se med her. Jeg fortæller nemlig lige et par ting om, hvad det er, der skal ske nu. For det første, så er produktionen gået i gang cirka 30 minutter efter, du har betalt for din brille. Der er en hel række processer, de skal igennem for at få et rigtig godt højteknologisk glas, som du forhåbentlig får glæde af i lang tid. Når brillen er klar, og det er den om cirka 2 til 3 uger, plus hvis der er lidt helligdag inkluderet, så skriver vi en e-mail til dig. Når du så kommer herind, så er det vigtigt, at vi har lidt god tid til at få rettet brillen til, så du synes, den sidder rigtig godt. Det er jo vigtigt, at du føler, at det er behageligt at have på, og derfor kan det også være en god idé at lige gå en lille tur og prøve at mærke, hvordan det er. Du er selvfølgelig velkommen til at komme og få rettet brillen til i hele brillens levetid. Fordi det kan ikke undgås andet, at den får et klem i ny og næ, og så skal den rettes til igen, så den sidder godt og behageligt på dig. Derudover så vil vi råde til, at du kommer ind minimum en gang om året for at få lavet en synsprøve. Vi tjekker jo også din øjensundhed, så løbende kontrol er en rigtig god ting. Når du skal pudse dine briller, har vi også lavet en lille guide til dig, hvordan det er. Det er nemlig vigtigt, at du ikke pudser brillerne med sulfosprit og de her brilleservietter. Det kan nemlig skade din glas og dit stel. Så derfor brug kun den mikrofiberklud, som du får med til din brille, når du henter den. Og når den så er mere snavset end det, den kan klare det mikrofiberkluden, så bruger du brillerens, som du har mulighed for at købe herinde hos os. Brillerrenset sprøjter du på begge sider af brillen, og så pudser du efter med et rent viskestykke. Det er en god idé at have et viskestykke, du kun bruger til det, for at være sikker på, at der ikke sidder rester, som kan riste din brille. Har du været i haven eller ved stranden og fået sand på dine briller, så må du gerne skylle brillerne i lunken vand. Men det er vigtigt, at det ikke er varmt eller koldt vand, fordi det kan også ødelægge dine glas af. Så skyld dem i lunken vand og bagefter brug brillerens på dem. Skulle der være det mindste, så kig endelig ind til os. Det er vigtigt, at du er tilfreds. Vi lever jo af, at du anbefaler os til nogle af dem, du kender. Så håber vi ser dig snart igen. Ha' det rigtig godt. Hej.